Jeg var nærmest student dengang, Jen og jeg mødte hinanden. Vi har selv nået pensionsalderen. Så der er gået cirka 40 år. Men det har været 40 fantastiske år, og derfor har jeg lyst til, at I alle sammen får en supplerende vinkel på Benny. Jeg må sige det sådan. Fordi han i vores 40 år sammen har vist en helt enestående grad af mandsmod, som jeg gerne vil fortælle lidt om. At han er genial, det har vi allerede hørt, men jeg kan så give en anden lille vinkel på det geniale. Og det samme med hans underfundige humor, som han, når verden var mest grotesk, på den mest elegante måde underspillede situationen. Og det startede altså med, at jeg som nybagt læge blev interesseret i, om hjertepatienter kan blive rask uden medicin og kirurgi, om hjernen kunne noget selv. Og så ringer jeg til Benny og siger, vi har lige, kunne du ikke hjælpe mig med, hvordan vi lige får ekskluderet alt det der med, at folk har forventninger, og der er nogle psykosociale forhold, der spiller ind på, når folk skal blive raske. Kunne vi ikke snakke lidt om det? Og så siger han jo, det kunne vi da godt. Og så sker der det sjove, at vi får lavet nogle fikse forsøg, som viser, at det her rent faktisk virker. Og så sker der det, at det er ikke alle, der bliver begejstret for det. Og der viser Benny så et helt enestående grad af mandsmod, fordi vi bliver sådan set smidt ud af universitetet, fordi man ikke kunne lide vores forskningsresultater. Og Benny viser sig der at være helt enestående, fordi han går ikke kun mod det medicinske parnas, men han går også imod det medicinsk-statistiske parnas og holder fast i den statistik, han selv har lavet, og siger, det godt være, at I ikke forstår det, men det bliver det ikke forkert af. Og det kan nogen nok kan forestille jer. Og så er der er en rektor, der er på Københavns Universitet, Ove Nathan. Han er jo ikke helt hjernedød, men han kunne ikke fatte det helt alligevel. Der var en dekan, der var et fakultetsråd på 27 medlemmer. Og hver gang så siger Benny, det er i orden, det kan godt være, at I ikke forstår det, men det bliver det ikke forkert af. Og det kan man godt sige, kan du forestille lidt som sådan en ung knalde som mig, altså man har sådan en som Benny, der står ved siden af en, så er det lidt nemmere at tage modstanden til sig. Og så siger han, jeg ved du, hvis der er ingen, der vil arbejde sammen med os, så må vi jo finde på noget andet. Og så får han den, altså et Columbus-æg, fuldstændig vildt, hvor man siger, ved du hvad, Danmark er jo sådan et fantastisk samfund, hvor vi har det, der hedder Danmarks Statistik, og alle danskers liv bliver registreret i alle ender og kanter. Så opfandt han det, at vi kunne måle, hvordan det gik de almindelige danskere. Og så kunne vi sammenligne det med vores hjertepatienter. Så gjorde vi det, eller Benny fandt på det, at man tog hver enkelt af vores hjertepatienter, og så sammenlignede med dem med de ca. 35.000 danskere, som havde samme alder og samme køn, og i samme tidsperiode. Et fuldstændig genialt Columbus-æg, og I kan næsten forestille, hvad Parnasset sagde. De sagde det samme en gang til. Sådan må man ikke gøre. Og så siger Benny, ja, måske ikke, men det bliver jo ikke forkert af. Og så gjorde han det, og det der med humor, det var en af de der meget fine professorer, så gik Benny og jeg var jo stadig det studentagtige, og så spørger Benny ham, ved du hvad, må vi ikke få lov til at sammenligne med alle jeres fine patienter? Og så sammenligne med det der, som vi laver. Og så vil vi gerne spørge dig for inden, hvad skal der til, for at I ligesom også synes, det er spændende? Så siger den der berømte professor, ved du hvad, hvis I kan vise, at det her bare reducerer dødeligheden 10%, bare 10%, så vil det være fuldstændig fantastisk. Så smider vi alt, hvad jeg har i hænderne, og det her bliver indført i Danmark. Siger vi. Ja, det var sgu da store ord. Og så får vi databasen, og det tager selvfølgelig kun et par år, så får vi regne alt det der ud. Og så kommer Benny tilbage. Og jer, der kender Benny, det gør I jo alle sammen her, så har han sådan været underfundigt smil, sådan lidt underspillende smil, sådan lidt selvudslættende smil, men også med et lille glimt. Og så sidder han og siger, professor, ja,
Jeg ved godt, du sagde for 2 år siden, at vi skulle klare de der 10% for bedre overlevelse. Men det har været meget, meget vanskeligt. Og jeg ved også, det kan være svært for jer, hvordan vi skal takle det her. Men desværre fandt vi 40%. Nå, og så gik næsten regne ud, og så siger den der meget begavede professor, jamen det kan jo ikke være rigtigt. Nej, siger Benny, men statistik er nu ikke engang statistik, og matematik er nu ikke engang matematik. Og så kan man jo altid vælge, hvordan man forholder sig til fakta. Og så det var det så morsomt, fordi så går Benny og jeg tilbage til, I kan jo næsten regne ud, det skete der ikke noget som helst ved, fordi den her professor var jo en meget fin mand. Men Benny og vi kunne grine, fordi vi holdt fast. Og det var så befriende. Og derfor, når man nu laver noget, som Parnasset ikke er så begejstret for, så kan I måske forestille jer, og det kan jeg være ærlig at sige, og det vil også sige til dig, Jon, det ved du, at i så ufattelig mange år var Benny ligesom det, jeg kalder saltet i mit liv. Den person, jeg kunne tale med om de her ting, som var svært at forstå, at hjernen kan reparere sig selv, eller hvad den nu kan. Og faktisk var det således, at vi nåede lige at fejre hans 85-års fødselsdag. Du fejrer den kommer. Det var det stort. Og 2 måneder efter hans 85-års fødselsdag, forøget med Svends hjælp, må jeg sige. Svend, altså, krejlet. Nå, der er du. Godt! 2 måneder efter hans fødselsdag får vi offentliggjort det her videnskabelige artikel, som må være lidt svært at få offentliggjort, men så viser, at det faktisk var rigtigt. Og det grinte vi lidt af, det var lidt sjovt. Så derfor vil jeg sige særligt tak til Benny. Og så kan vi sige, at det kan godt være, at forskningstid, det er sådan noget, der hedder modningstid. Så det er måske mest noget for vores børn og børnebørn, der får glæde af det. Men Benny og jeg bliver det sjovt i 40 år. Og tusind tak, Lone, fordi han fik lov. Og er lige fantastisk stående. Og jeg beder om jer alle sammen tager et glas og giver et skål til Benny. Og Bennys mine. Ære være Bennys mine. Godt. Ja. Tak, Lone. Ude for universitetet, så synes jeg også, nu vi er her i dag, at nogen fra universitetet lige også skulle gøre opmærksom på, at den har været utrolig hjælpsom og nyttig for os, der arbejdede på Psykologisk Laboratorium først, og siden på Psykologisk Institut, og har også garanteret spillet en rolle for den klinisk psykologi. Fordi Benny, han kunne det der med statistik og den slags ting, som der er jo ingen andre mennesker, der kan. Og det vil sige, at han var en stor hjælp, og vi har mange, der har været taknemmelige for en hjælp. Nu vil jeg vil lige nævne så kun, jeg vil for eksempel nævne, at da nu min kollega Jens Marmen også er her i dag fra Aarhus, tidligere institutleder fra Aarhus, som også har arbejdet sammen med Benny, da han havde skrevet nogle ret uforståelige matematiske teorier, som var meget, meget vigtige, og vi vidste godt, de var vigtige, men der var ikke nogen, der forstod. Da, han afleverede sin disputat, så sagde hans bedømmer, professoren derovre, han sagde, det kapitel tager jeg, når det kommer som film. Men her havde vi en chance over i København, fordi vi havde Benny. Og så Benny, han lovede at lave en hjælpeklasse for os, så vi kunne gennemgå Jens Marmens teorier for os. Og så et år igennem, der sad vi der i hjælpeklassen, mens Benny, han forklarede og beskrev. Og sådan var Benny. Men den sidste ting vil jeg så også lige nævne, fordi det er måske det, der var mest vigtigt. Benny reddede også Jenses og mit liv. Vi var rejst på konference til Lahti i Finland, en virksomhedskonference, og det var jo øvrigt på den rejse, at mens alle vi andre vi steg op i flyet på turistklasse,
så steg Benny op i den fineste business class med tørklæder over hovedet og alt det der, og så videre, mens han smilede listigt til os. Det var fordi hans lille søster havde skaffet ham nogle gratis sko. Nå, men det jeg vil fortælle, det var, at der var så nogle, det er for langt historie, men der var et enormt langt foredrag deroppe, og til sidst blev folk trætte og gik udenfor, for ligesom at få en små, eller trække frisk luft, for foredraget blev ved. Og udenfor var der en legeplads, og i den legeplads, der var der et kæmpe stort mobile, som man kunne klatre rundt i. Men det skulle man ikke have gjort, for Jens og jeg, vi klatrede op i mobilet, og det satte sig i bevægelse, og derfra var det umuligt at stoppe. Men heldigvis kom Benny forbi, og det lykkedes sig, han var faktisk stærk, han var faktisk stærk, så med hans kræfter, han var ikke så stor, men han holdt fast i mobilet, og Jens og jeg kunne klatre ned. Og det er det, vi er meget taknemmelige. Men jeg følte mig bedre på business. Og det gør jeg selvfølgelig med min bror. Og så siger jeg til Køsseren, der havde afgangen, at det er min storebror. Han skal med dig. Nu må du lige sørge for, at han får en rigtig god tur. Og det gjorde han. Fordi Benny sagde, at han kunne næsten ikke gå for bord. De havde serveret små flasker og vin og alting. Og givet ham en lille doggybag med også. Og han sagde til mig, det var så dejligt, sagde han, men du skal gøre det en anden gang. Fordi jeg har behov for at kvittere for alt det, som Benny har gjort for mig i hele mit liv. Jeg synes også, han har reddet mit liv faktisk. Han har i hvert fald reddet mit arbejdsliv, det er helt sikkert. I 1968 mødte jeg Benny ved et tilfælde første gang. Og vi fandt ud af, at vi begge to havde noget med statistik at gøre. Han var uddannet statistiker, og jeg var en meget, meget grøn statistikstudent på det tidspunkt. Men det var rigtig hyggeligt af forskellige årsager. Og der gik ikke en uge før Benny ringede og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at blive studentermedhjælp på Pædagogisk Institut. Og der startede jeg den 1. januar 1969. Og det er den dag, som jeg tænker tilbage på, som den dag, hvor mit liv blev drejet 180 grader rundt. Jeg havde ikke rigtig forstået, hvad statistik var. Benny brugte meget tid, og han var utrolig tålmodig og en fantastisk underviser til at forklare mig, hvad statistik var. At statistik ikke var matematisk statistik, statistik var metode. Og den der pointe med metode, det var det, som var karakteristisk for Benny, og som var karakteristisk for, hvad der foregik i hans undervisning på Psykologisk Laboratorium, og som desværre er fuldstændig forsvundet nu. Det er sådan virkelig en skandale. Men det var det første, at han rent faktisk fik mig til at forstå, hvad mit fag gik ud på. Det andet var, at han introducerede mig til en professor, der hed Rasch, som var meget kendt på det tidspunkt, en kontroversiel person, med en fantastisk indflydelse rundt om i verden. Det har han stadigvæk faktisk. Rasch kom på besøg på Pædagogisk Institut hver uge og mødte blandt andet Benny. Og jeg har brugt rigtig mange timer på at høre Benny og Rasch skændes, og de var nemlig ikke helt enige om alting. Og Benny var mindst lige så klog som Rasch var, så der var meget at snakke om. Men det var Benny, der introducerede mig til Rasch-teorien, og jeg har hele tiden indtil for ganske helt nylig troede, at Benny var den eneste, der rigtig forstod Rasch, den der bedst forstod Rasch i alle i verden. Sådan er det ikke længere, så nu må jeg sige på egne vegne, at i dag er jeg faktisk den, der bedst forstår Rasch. Og det er min forståelse af, den har ikke ændret sig i forhold til det, jeg lærte der i starten af 70'erne hos Benny. Han havde fuldstændig ret, og det svarer fuldstændig til det. Og jeg har jo altså arbejdet med Rasch-modeller og sådan noget frem til i går, så det er stadigvæk noget, der er liv i. Og det skyldes også Benny. Så det næste ting, som jeg har været rigtig glad for, det var, at jeg blev ansat som ekstern lektor på Psykologisk Laboratorium i det, der hedder metodegruppen.
det var Bennys konstruktion omkring undervisningen i metode på psykologisk laboratorium. Og det har været nogle fantastiske år og nogle fantastisk gode venner, jeg fik der, så nogle af dem er heldigvis stadigvæk til stede her. Og det var der, jeg lærte at undervise. Jeg kan godt fortælle, at jeg var rædselsslagen, da jeg første gang skulle undervise 200 psykologistuderende i statistik. Og det gik ikke særlig godt. Og indimellem, jeg kan også godt mærke, at Benny ikke altid var helt tilfreds. Han var meget diplomatisk og meget hjælpsom. Men pointen er, at Benny var en fantastisk underviser. Og så han blev forbillede, han var rollemodellen. Og med en rigtig god rollemodel, så lærer man altså noget. Jeg blev bedre til at undervise, det må jeg sige. Ikke så god som Benny, men jeg blev bedre. Det fungerede fint i øjeblikket, eller fungerede helt sikkert. Så det er de 3 ting, som jeg har fået af Benny, og som jeg er rigtig taknemmelig for. Så lad mig bare sige, at jeg vil sige en ting til. Det er en lille sjov ting, fordi DPU har været så uforsigtig at ansætte mig som adjungeret professor på DPU. DPU har nu overtaget de lokaler, som DPI var i 1969, da jeg startede. Og jeg har fået et skrivebord oppe på afdeling 5, det hed statistisk afdeling dengang, hvor vi kan holde møder der, hvor jeg arbejdede som student, og med et skrivebord i lokalet over det lokale, som Benny havde. Så jeg er virkelig kommet hjem igen. Og det har jo betydet 2 ting. For det første, at jeg jo ikke kan være med at tænke på Benny hver eneste gang, jeg kommer derude. For det andet er alle dem, jeg snakker med derude, de har måttet lægge øre til, hvor fantastisk Benny var, og hvor meget han har betydet for den måde, som mit liv har udviklet sig på. Så lad mig bare slutte med at sige, at jeg har kvæl job og så videre, kendt mange intelligente mennesker. Benny er den mest intelligente person, jeg har kendt til. Men mere end det, han er den klogeste. Man kan sagtens være super intelligent uden at være særlig klog. Benny var klog. Og han var en ægte renæssancemenneske, det har jeg hørt fra flere forskellige. Hans brede viden og hans evne til at forstå så mange forskellige ting, det var bare helt fantastisk. Jeg har ikke mødt nogen, der bare ligner. Så det var egentlig bare det, jeg vil sige. Jeg har virkelig været taknemmelig, og derfor er det også lidt bevægende over det, jeg har fået. Så det var det. Børn, der skulle støtte dem i at styrke grænser og sige fra. Og vi lavede sådan et pilotprojekt og snakkede om, hvordan kan vi undersøge, om de er blevet klogere, efter de har gennemgået det her materiale om grænser. Og så foreslog Benny, at han kunne klæde sig ud som en børnelokker og stå ude på gangen på Institut for Psykologi og dele is ud, både før og efter de havde gennemgået det her materiale, for at se, om modstandskraften var blevet bedre, efter de havde gennemgået materiale. Og det havde vi meget sjovt med at diskutere de etiske gråzoner, der var i det her forsøg, så det droppede vi. Men vi havde utrolig sjovt med at udtænke forskellige absurde scenarier, hvor Benny indgik i forskellige forklædninger. Så for mig, som er sådan en kvalitativ psykoanalytiker oven i købet, så holder jeg især af Benny af den grund, at da han udgav en bog om kvantitativ metode, på forsiden havde 100 fotografier af Freud. Så det er for Benny, altså han bryder paradigmer og de der modsætninger, der er for mange videnskabsfolk, dem nedbryder Benny, fordi han er hævet langt op over det. Så jeg vil bare sige, at Benny har haft en utrolig stor betydning for mig i mit arbejdsliv, og jeg holdt meget af ham, og jeg kommer virkelig til at savne ham, og er rigtig glad for, at han er blevet inviteret med i dag. Det er nogle år siden, jeg har set ham sidst. Så ja, ære være Bennys minde, og tak for invitationen. Og jeg må konstatere, at Benny har død en fuldstændig naturlig død. Der er jo ikke noget mærkeligt i at dø som 85 år. Og vi er mange, der er på vej derhen af. Det kan man jo også se, bare man kaster blikket lidt rundt. Så det er jo meget naturligt altså.
Jeg har kendt Benny i 50 år, og jeg kom også ind i hans liv, og han kom ind i mit, i forbindelse med et større statistikprojekt, hvor jeg sammen med psykolog Dimitri Harkopos lavede en stor undersøgelse i den daværende åndssvageforsorg for at finde psykotiske børn. Og vi udarbejdede spørgeskemaer, og vi udarbejdede, som skulle analyseres statistisk, og allerede der havde jeg kontakt med Benny i det, vi kaldte psykologisk værksted på Danmarks Lærerhøjskole, sammen med Jan Ratle, var også med på det projekt dengang. Og Dimitri og jeg, vi lavede en stor undersøgelse i åndssvageforsorgen, og vi skrev en stor tyk bog om psykotiske børn, og vi lavede et spørgeskema, som i høj grad er udarbejdet med Bennys hjælp, og det blev brugt i åndssvageforsorgen og senere i specialpædagogikken i årtier til at finde psykotiske børn i åndssvageforsorgen. Så det var min første, kan man sige, periode, hvor jeg nød godt af Bennys viden. Så blev vi jo meget tæt forbundet sammen med flere andre selvfølgelig i Galebevægelsen, som opstod i 1979, og hvor Benny var aktivist og engageret og dygtig ideologisk, og vi var jo begge to marxister og venstreorienterede, og så vi kastede os ud i alt det der med Galebevægelsen. Og der viste Benny jo mange andre sider af sine talenter, altså det sociale, det barokke, og også sin digteriske talent. Han skrev jo galesange og var med til at forfatte hele galekabareten eller revyen Sindens Hvile, som blev opført på Galefestivalen i Roskilde i 1980. Og han redigerede bogen De Gale Synger her, hvor han selv havde digtet de fleste sangene. Og det er en af de sange, når nu at jeg slutter om et øjeblik, at jeg har delt rundt her, så vi kan synge den sammen. Det er altså fra revyen der i 1980 i Galebevægelsen. Men heldigvis så fortsatte min og andres kontakt med Benny også i andre regier. Vi havde nemlig lavet en virksomhedsgruppe, hvor der blandt andet Erik Axel var med, og Eva Edelberg, som er her i dag, og Lone selvfølgelig. Lone Kammerschoff var med, Karin Rue og Dorte Marie Søndergaard og undertegnet. Alle de andre var psykologer, jeg var den eneste læge. Men vi arbejdede faktisk med jævnlige møder, månedlige møder, fra ca. 1980 til ca. 2000. Og vores mål, det var jo at omformulere hele psykologien og psykopatologien på marxistisk-leninistisk grundlag. Og det er jo den virksomhedsteorien, ordet virksomhed, det er jo den menneskelige virksomhed, det er jo den menneskelige praksis, der skaber psyken. Og det var i og for sig. Og jeg var jo som psykiater meget interesseret i også ved psykopatologien med, og jeg kom der også så langt, at jeg selv skrev en artikel til Psykologos om depression på et virksomhedsteoretisk grundlag. I de seneste år af vores aktivitet, der mundede det jo mere og mere ud i, at Benny han skrev sin disputats der i slutningen af 90'erne, og udgav sine disputats i år 2000, Human Activity, og der har vores gruppe altså læst korrektur på den, og haft mange lødige diskussioner om den, op til at den blev udgivet, og han disputerede. Når nu vi om et øjeblik, eller inden vi om et øjeblik skal synge noget, så vil jeg tilslutte mig meget af det, som I andre også har sagt herfra, at det, der fylder mest i mig, det er en taknemmelighed over at have mødt et menneske som Benny. Intet mindre, ikke? Og alle I andre har ridset mange af hans fantastiske sider op. Det behøver jeg så ikke at gøre her.
Så jeg synes, at vi skal synge den her sang i De Gales Pavillon, og den går på... Men jeg kommer sikkert til at tude, men det har Lone sagt, og det må jeg gerne. Så er det bare sagt med det samme. Niels Engelsted, som sidder hernede, han har jo sagt, at man skal altid, det er mange år siden, du sagde det, jeg håber, du mener det stadigvæk, man skal anerkende jo de skuldre, man står på, når man bevæger sig videre i livet. Der sidder adskillige par skuldre i det her rum, vil jeg bare lige sige. Men i dag, der mangler der en, og det er Benny. Og ja, jeg er Charlotte. Jeg har kendt Benny og faktisk også familien, nogle af jer, Tanja og Lone, i mange år. Jeg tror, det er 35 eller noget i den stil. Who's counting? Hvad? Who's counting? Ja, men det der jo er med sådan noget her, det er, at det bliver meget tydeligt også for mig, hvor stor en betydning Benny stadigvæk har for mig. Så kære Lone og Tanja, som du skrev, Tanja, så er Benny nu gået til de evige forskningsmarker. Og I ved jo, at jeg føler med jer samtidig med, at jeg er utrolig taknemmelig for, at jeg har fået lov til også at låne noget af Benny. Det er et tab, synes jeg, at han ikke er lige her blandt os. Han har haft en betydning for rigtig mange mennesker igennem mange år, og jeg kan sige, at fordi jeg har lovet at sprede budskabet det triste, så er der kommet så mange tilkendegivelser, også fra Bennys tidligere studerende, som har bare spontant skrevet virkelig dejlige beskeder om jeres mand og far. Hvor stor en betydning han har haft, hvor meget han har betydet for karriere, for at få lov til at tænke lidt skævt, osv. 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 Altså det kan man bare ikke sætte nok pris på. For mig, der har Benny en særlig betydning. Helt fra den første forelæsning, der jeg stadigvæk havde min gang på Asylvej, Jens, i Aarhus, fordi der forelæste Benny over på Statshospitalet i auditoriet der, blandt andet med eksempler fra terapeutiske praksiser, og han indførte mig og mine daværende medstuderende i psykologien, både som fag og med brug af relevante empiriske eksempler. Benny blev så senere min underviser på psykologistudiet i København. Han underviste blandt andet i videnskabsteori, almen psykologi. Han forsøgte sig også med statistik, og jeg gjorde virkelig mit bedste, men man må også nogle gange erkende, hvor man har sine begrænsninger, og så er det skønt, at der er nogen, der kan tage sig af den del af fagligheden. Efter det, så var Benny min vejleder, og i Njælsgade, hvor Benny på daværende tidspunkt havde kontor på, vi kaldte det blandt os studerende, laboratoriegangen, der vejledte han, og der sad jo også nogle af de gode mennesker, der er her i dag, Niels og Jytte blandt andet. Og når jeg kom cyklende om morgenen ud til Njælsgade fra Nørrebro og parkerede cyklen i cykelstativet, så stod ofte allerede Bennys grønne cykel der i cykelstativet. Og når jeg så skævede op, I ved, det var her cykelstativerne, og så kiggede jeg sådan op i det der hjørne, og der var lyset allerede tændt. Når jeg kom til vejledning hos Benny, så begyndte det med, at han kiggede engageret op og hilste på, og så sagde han, kom ind, jeg henter lige kaffen. Og så gik Benny med sådan helt specielle hurtige skridt ned af gangen, ned til kaffemaskinen for enden af gangen, og så hentede han kanden. Og jeg kan bare betro, at det var stærk kaffe. Og den der lyd af Bennys skridt på gangen, den var altid genkendelig. Og når der så var stærk kaffe i kopperne, så kunne vejledningen gå i gang. Engageret, omsorgsfuld og direkte. Bennys måde at vejlede mig på var virkelig velgørende for min videre færd, fordi han ville ikke styre min retning, og han ville heller ikke bestemme, hvad jeg skulle, men han ville netop hjælpe mig med at finde den vej, som jeg kunne tage. Og det for sådan en, der ikke er rundet af en akademisk familie, som kommer fra sådan en helt jævn forretningsfamilie, der har det altså haft afgørende betydning for mig og min akademiske karriere. Det kan jeg simpelthen ikke takke ham nok for. Benny, når jeg var sammen med ham, så skulle jeg slå ørerne ud. Det kan I nok godt regne ud, når jeg nu har afsløret en del af min ophav. Jeg skulle virkelig høre godt efter, når Benny han delte ud af sine perspektiver og sine analyser. Fordi det var nemlig sådan med Benny, at han stillede krav om meningsfuld kommunikation. Og han øsede af sin viden og sine holdninger. Det var ikke small talk, kan jeg godt sige. Og jeg kunne altid mærke på Benny, hvis mine indspil, de blev en lille smule kedelige.
Ikke? Fordi så måtte jeg stramme op. Fordi vi sad altså ikke der for at spille tid. Benny, han var ofte, som sagt, han var ofte den første, jeg mødte om morgenen, og så var han også den sidste, jeg mødte om aftenen efter en lang arbejdsdag. I Bennys kontor, der har vi også haft små studiekredse om alverdens ting, fra for eksempel utopier over feminologi osv. osv. Og så yndede jeg senere, efter jeg både havde skrevet min speciale og min Ph.D., at booke en kaffeaftale, hvor vi talte om vores respektive idéer om forskning, men også om verdens tilstand. Og de her møder, det vil jeg også gerne betone her, for et er jo den fagfaglige, eller min måde at blive styrket i, det skulle nok gå, selvom jeg følte mig som den mest gumbetunge akademiker i dette rige og omegn. Så var det faktisk også rigtig vigtigt for mig, at man kunne have samtaler med Benny. I har alle sammen været inde på hans kæmpe viden. Jeg kunne bare sige, jeg kunne stille Benny et spørgsmål, og så gik han bare i gang. Det var fantastisk. Og det har også haft en kæmpe betydning for mig, og hvad kan man kalde det, min akademiske gryende selvtillid. Benny var også et begreb i min familie. Mine forældre, de vidste, hvor stor en betydning det havde for mig, også at have Benny som vejleder. Altså faktisk, så spurgte de jo jævnligt og direkte, hvordan går det med ham, Benny? Hvordan er det ikke gået siden? Benny, han troede på mine idéer, også da jeg ville skrive en Ph.D. om langtidsfangers liv og eksistens under og efter afsoning. Jeg tror ikke, jeg fornærmer ham ved at sige, det var måske ikke hans kerneområde lige det der. Men altså, han var interesseret, han var oprigtig, han var opbakkende, og indimellem så var han oprigtig forarvet over de vilkår, jeg selvfølgelig kunne beskrive, fordi jeg lavede en kvalitativ undersøgelse, hvor jeg fulgte de her mennesker i lang tid. Så altså, nysgerrig, åben, uortodoks, stædig, pivintelligent, stærk og omsorgsfuld, og som jeg har sagt, meget populær blandt alle os studerende, som kendte Benny. I dag, det er sådan også lidt, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men der er et sted, jeg faktisk i redaktionen for Psykologos, som Benny jo, så vidt jeg er orienteret, nu må I korrigere mig, var med til at begynde i sin tid sammen med både Katz og Nielsen. Hvem i alverden skulle dog have troet det dengang på Asylvej i Aarhus, hvor jeg første gang mødte Benny Karpatjov i brun jakke og højt tempo. Så Benny blev også min interesserede ven gennem årene, og Lone, dig lærte jeg jo også at kende via Benny, og vi har også haft en spændende begyndelse på vores venskab på Fyns Amts Familiecenter. Nu skal vi to snart mødes og have en rigtig god frokost. Og snakke om mange flere gode minder. Ja. Så kære Lone og Tanja, tusind tak for Benny, og tusind tak, fordi jeg måtte låne så meget af Bennys vide og vide. Betydningen af det i mit liv og min karriere, det kan man ikke overvurdere. Så ære være Bennys minde. Så må vi jo hellere få det sagt. Jeg bliver opfordret her af mit bord til at sige en lille bitte smule om Benny. Og jeg vil gerne gå tilbage til det med det tonedøve, eller mangel på samme. Fordi jeg blev spurgt af Bennys familie, fordi vi kommer fra to forskellige sider af Bennys liv. Hvor kender man egentlig Benny fra? Og det gør jeg faktisk, fordi at vi har lavet en revy sammen. Da Psykologforeningen blev 50 år, der gjorde vi os rigtig meget umage og forberedte os og alle mulige festligheder, så vi er ekstremt skuffede, dem jeg har truffet på fra Danmarks Psykologforening, eller hvad den kalder sig for tiden, at vi ikke har fejret det 75. 20. år, som faktisk var sidste år. Hvordan kan de gøre det? Hvad tænker de på? Det var jo det vigtigste, der overhovedet skete det år. Ja. Men i hvert fald, så var det Benny, der har skrevet alle sangene. En lille journal om dig. Ja, og ja, men jeg ved ikke noget af det selv. Og det var nogle selvfølgelig super intelligente, dygtige, morsomme sange. Og så var der jo altså lige det, at de også skulle fremføres. Det var Erik Schultz, der spillede, og nogle af jer vil kende ham. Han sad ved klaveret, så gruppen havde troet, der sidder han stille og godt. Men hvis I kan forestille jer en masse engagerede, dygtige kvinder, der er gået til gymnastik og fitness i århundreder, og så Benny og Erik, så har I... på det tidspunkt var jeg ikke med.
Men de var begyndt at sætte det op på scenen. Det skulle jo også fremvises, det skulle sættes på scenen. Og så havde de altså syntes, de havde et problem. Så der var en af dem, jeg kan ikke huske, hvem det var, Tytte, men en ringede til mig og sagde, du arbejder jo med teater. Og jeg arbejder med sådan noget spontanitetsteater, hvor folk fortæller en historie fra deres liv, og så får du den spillet tilbage om et øjeblik. Og det arbejder med i Røde Kors for eksempel, med afghanske drenge. Og det skaber altså en meget sjov gruppefornemmelse, kan I forestille jer, når de pludselig fortæller deres historie og hører dem. Og de aldrig har vidst, at de havde samme flugtrute. Men det er en helt anden historie. Det var det, der var mit engagement. Men de ringede i hvert fald og sagde, kan du ikke lige sådan være lidt regissør på det her? Hvis I kan forestille jer, jeg kom ind og så det, men hvis I kan forestille jer Benny på en scene. I en revy står man jo fuldstændig alene, ikke? I mange tilfælde, eller hvis der er en duet, kan man være to. Men man ligesom skal præsentere det hele med sig selv. I kender sangpigerne, dem har vi lige mødt for et øjeblik siden. Men det tonedøve, det vidste jeg jo ikke noget om. Jeg kendte jo godt Benny, fordi det gør vi jo alle sammen, også der har læst psykologi og sådan noget. Men det så ikke så godt ud på scenen. Altså det var både det med at komme ind, og så ligesom stå der, ikke, og levere det, man nu skulle, og så komme ud igen. Men han er sød nok, det er slet ikke det. Det synes vi jo alle sammen. Men vi skulle lige præsentere det for alle de andre psykologer, de er ret kritiske imellem, skal jeg hilse at sige. Så, men jeg synes, det var en sjov opgave. Det var de sødeste, dejligste mennesker, det kan I selvfølgelig nok regne ud. Så det var rigtig dejligt at blive inviteret til at være en del af deres gruppe. Men jeg begyndte altså faktisk med fuldstændig fundamentale dramaøvelser. Altså sådan noget med tage hinanden i hånden, kigge hinanden i øjnene, se på den overfor og alt muligt. For at øve simpelthen kroppen. Og nu har vi jo altså hørt meget om Benny, men han gjorde det jo. Jeg har jo aldrig tænkt på, at han ikke skulle gøre det. Selvfølgelig gør han det. Det var noget, han ikke kunne, så går vi jo i gang med at lære det. Og det gjorde han også, og det blev sgu da ret godt, Tytte, gjorde det ikke? Jeg tror ikke, han sang. Han stod sgu da der midt på scenen. Ja, det gjorde han, da han var den sværeste elev, der havde, så det skal du altså ikke tage fra mig. Han sang. Det var da sjovt. Men hver især var i hvert fald meget optaget af deres sang, kan I nok høre, og det, som de skulle fremstille. Og vi blev hyldet. Og folk synes godt om det, og vi skulle opføre det flere steder ude på Aarhus. Og vi var også i Aarhus. Så det var bare lige det, jeg ville fortælle jer. Okay. Hej. For mig er det sådan, at Benny, han har altid været der. Selvom jeg ikke har haft sådan konstant kontakt med Benny. Det har været sådan nedslag på forskellige tidspunkter. Og den første gang, jeg mødte Benny, det var i 1968. Det er sådan 56 år siden. Det var sådan på psykologistudiet, vi havde en underviser, som hed Gustav Løgnbach, som var en meget, meget begavet mand, som ikke kunne undervise. Altså, han stod sådan og underviste sådan, så han var ryggen op og skrev på tavlen og mumlede lidt imellem og sådan noget. Men så i 68, så kom det her studenteroprør, og så gjorde vi det, vi lavede sådan en debatuge, hed det. Og det foregik på den måde, at når underviseren kom, og skulle til underviser, så sagde vi, nej, vi skal ikke høre undervisning i dag, vi skal snakke om undervisningen. Det er meget min i dag, men dengang var det fuldkommen revolutionerende, og nogen blev meget sure og sådan noget. Det gjorde Gustav godt nok ikke. Men vi havde forberedt, at Karl Helser, som var en af lederne i det her foretagende, havde en meget, meget empatisk og venlig måde at fortælle Gustav, at det gik i det her. Og foreslog ham i stedet for, at man ikke kunne undervise nogle sådan mere avancerede emner, studerende og sådan noget. Og det sagde Gustav ja til, han kunne knap nok heller gøre andet. Og jeg var der engang til den avancerede undervisning, der kom stort set ikke andre, og det blev så ikke til noget. Men han blev der i lang tid, Gustav, og var en ressource for instituttet. Men Benny, han begyndte så i 68, og jeg havde sammen med forskellige andre prøvet at forklare statistikken for forskellige medstuderende og tjente lidt penge på det som privat. Men det blev så ansat som det, der hedder studenterinstruktorer, altså som undervisningsassistenter, som stadig er studerende. Og vi var 3, der arbejdede sammen med Benny i begyndelsen. Og Benny, han greb det an på en helt anden måde. Gustav havde godt nok skrevet sådan en statistik for psykologer, den var sådan set udmærket. Men Benny, han skrev et kompendium hver eneste uge, som han altså delt ud, og som handler om det, han ville fortælle om. Og det, jeg bedst kan huske, det var en, som hedder, når en model er for god til at være sand. Det var sådan lidt. Men altså, det var noget med variansen, som var for lille og sådan noget. Ja. Og vi arbejdede så, jeg var på besøg hjemme hos Benny også, og han forklarede om itemanalysen, Reisches itemanalyse, selvom jeg ikke kom så meget ind i det på det tidspunkt.
Men vi lavede en hel del kreative ting, synes jeg, i undervisningen. Altså vi havde blandt andet sådan, at Benny han havde jo sådan, når han fik et spørgsmål, så kunne han snakke løs og fortælle om det. Og nogle gange kunne de lidt for meget, så vi havde en aftale, at vi studenter skulle sige, Benny, nu har de brug for en pause. Og så holdt vi en pause. En oplevelse, jeg lige kan fortælle om, det var en gang, hvor vi skulle undervise i KIAN-testen. KIAN-testen er sådan en test, der kan sammenligne sådan 2 forskellige grupper på forskellige deres gennemsnit og sådan noget. Ikke? Og det kan godt være lidt besværligt at forstå. Så vi gjorde det på den måde, at Benny han forklarede først om KIAN-testen, hvordan man skulle regne den ud. Og derefter så hængte vi 5 forskellige billeder op på tavlen. Det var sådan flotte fotostater af samlejestillinger, som vi havde fået fra det var 1970, fra en bog, som hedder, den hed nok bare Stillinger. Meget, meget smukke, et ung par uden tøj på i forskellige stillinger. Vi numrede fra 1 til 5, så delte vi små sæder ud, lyserøde og blå. Pigerne skulle tage de lyserøde, så det var før. Og drengene skulle tage de blå, ikke? Og her skulle bare skrive et nummer på, hvilken stilling de foretrak. Og så holdt vi pause, og så talte vi lynhurtigt sammen og lavede en tabel over 1, 2, 3, 4, 5 stilling, og så mænd og damer. Og så skulle de studerende regne KIAN-testen ud for at se, var der forskel på kvinder og mænds præferencer. Og desværre kan jeg ikke huske resultatet. Men jeg er sikker på, at dem, der er med til den undervisning, kan huske den, selvom det ikke er sikkert, at de kan huske, hvordan man regner KIAN-testen ud. Det er ikke sikkert. Ja, altså det blev efterhånden til, Benny blev træt af at skrive alle de her referater, så det blev efterhånden til en bog, der hed Psykologisk metodelærer. Men så gik der nogle år, og Benny, som arbejdede sammen med Svend og forskellige andre, som senere kom til som studenterundervis, blandt andet Tytte og Gård, var blevet så sikker på det hele, så nu lavede de bogen, som hed Psykologiens metodelærer, ikke psykologisk metode, men Psykologiens metodelærer. Og senest så har Benny jo skrevet en bog, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, selvom jeg var konsulent på den, for sådan at rette lidt på. Benny han har det store overblik, men det er ikke altid, han sådan har alle detaljerne på plads, dem skulle jeg så lige kigge lidt igennem. Det er den med Freud på forsiden, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Okay, kvantitativ metode i psykologien. Ja. Nu fortæller jeg om, hvordan det begyndte, så kan jeg også lige fortælle om, hvordan det sluttede. Altså, de var ganske blevet sådan, at man ikke behøvede at holde op, når man var 70. Men Benny synes vist nok, at de var blevet en lille smule anstrengende at være der, så han holdt op, da han blev 70. Det var 2008. Men så var vi nogen, som i god tid og i skjul for Benny mødtes og lavede det her festskrift til Benny. Det hedder Metodologiske indblik og udsyn. Titlen er opfundet af Svend. Og der er så 14 forskellige mennesker, det er som kendte Benny, som har skrevet. Og det er sådan nogle videnskabelige bidrag til forskellige artikler. Men der er blandt andet, det første det er Tytte og Jan Ratliff, som har skrevet om undervisningen i forskningsmetode og statistik, og blandt andet beskriver den her metode gruppe, som I har hørt lidt om. Og den her, den findes ikke i fysisk form. Det kan hentes på hjemmesiden på Psykologisk Selskab for Forskningsmetodologi, som Benny var med til at etablere sammen med Gorm og jeg og flere andre i 1999, så det er 25 års jubilæum, vi har i år i selskabet. Selskabet har en hjemmeside, som hedder forskningsmetode.dk, og der har vi så et punkt, som hedder udgivelse, og der kan man gå ind og hente den her som pdf, hvis man skulle være interesseret. Man kan eventuelt bare nøjes med at hente det første indlæg, som fortæller om Bennys liv, hvis man ikke er interesseret i alle de statistiske ting, som kom bagefter. Ja. Nå, jeg kan også lige sige, jo, nu har jeg fortalt om sådan lidt måske mere utræret kreativ side, den der med fotostaterne der, ikke, af Benny. Men Benny kunne også godt være lidt modsat, fordi jeg skrev en Ph.D. om associationstesten, og jeg havde skrevet den færdig, før jeg søgte vejledning, fordi jeg synes, det var sjovest at lave det selv, uden at der blev blandet sig. Men jeg skulle have en vejleder, så jeg spurgte Benny. Og så læste Benny, der sagde, ja, altså det er jo meget godt, men altså, jeg tror, der er nogle ting, som de vil synes var lidt for, altså så manglende, lidt for ukonventionelle, så måske skulle du lave lidt om på et eller andet og sådan noget. Så der var sådan Benny den, der trak i den anden retning. Lidt væk fra det utræede, så det kunne han også. Så det gjorde vi så. Ja. Men altså, som sagt,
For mig har Benny altid været der, og man kunne altid ligesom møde ham. Jeg underviste også på senere tidspunkter. Vi har forskellige, ja, blandt andet selskabet der. Benny kom meget tit i selskabet, og også den, der tit holdt oplæg om alle mulige forskellige ting. Og når han ikke holdt oplæg, så sad han, og så kom han sådan med et eller andet irriterende oplæg, som punkterede noget, som foredragsholderen havde sagt, på en god måde. Ikke? Så vi fik nogle diskussioner. Ja, det var bare det. Og blev en del af metoden og underviste i metoden. Vi har snakket så meget om statistik, og det er faktisk en meget stor pointe, at udover at Benny selvfølgelig var en fantastisk statistiker, så handler det meget om forskningsmetode. Hvad er det for et problem, der skal undersøges? Og hvordan gør vi så det? Hvis det er noget med mange ting, så er det kvantitativt, og så bruger man kvantitative metoder, og hvis det er noget andet, så kan man bruge kvalitative metoder. Men hele det der metodespørgsmål, det vi lavede det om, da Benny holdt op, og der kun var statistik tilbage, som vi så var nogen, der kaldte blækregning og forlod stedet. Så synes vi var mange, der synes, det var meget, meget ulykkeligt, fordi de fleste universitetsstudier, der underviser man i statistik, altså i analysen af nogle tal, som er nogle resultater af nogle undersøgelser, der egner sig til at blive undersøgt kvantitativt. Men hvor kommer tallene fra? Altså, hvad er det for et problem, der undersøges, og hvordan er designet osv. Så hele processen der, det var det, der var vigtigt. Men det jeg så siger ud over alt det, hvad mange andre har sagt, det var så det at være i kontakt med Benny, det var meget mere filosofisk, end det var kun det her med det metodemæssige. Benny, for mig, Bennys mest berømte replikker er, at forstå begynder med at uforstå. Altså, når man undrer sig over noget, så kan man give sig til at sige, hvorfor er det, det hænger sammen, ikke? Og så, som jeg har skrevet til jer, så hvad det hedder, er der også et vers, jeg lige vil sige, en af de utallige sange, Benny har lavet. Det var nemlig andet vers fra Metodemanifestet, som handler om det her også, med hvad det er at forstå noget. Når du derfor synes, dit hoved er helt fuld af rod, så er du på spor af det, du ikke før forstod. Så hele det der med altså at undre sig over verden, og så stille spørgsmål til dem, det er for mig noget af det allervigtigste. Så er det med Bennys omsorg, generøsitet, hjælpsomhed, udover at den fuldstændig vildt begavede menneske, så var Benny meget hjælpsom. Vi var i metodegruppen 3 lektorer, en intern, det var Benny, 2 ekstern, det var Jan Ratleff og Dan Kreiner, som vi har mødt her før, som jeg havde arbejdet et stykke tid med også at lave dataprogrammer, det var ganske nyt på det tidspunkt, som var anderledes end dem, som ellers begyndte at fandtes som statistikprogrammer. Og det første dataprogram, det må du kunne huske, det var lavet efter robotikkens love. En robot må ikke skade en forsker, må ikke skade et menneske, så det var, programmet må ikke skade en forsker. Så i IDRL, det hed det, Individualized Data Organization Language, det var lavet sådan så, at man ikke kunne gøre noget, som egentlig var forbudt. Man kunne ikke lave gennemsnit på ordningsvariable, ordinalvariable med Christian den 4 ægte dobbelt af Christian. Sådan noget, altså, det må man ikke. Det må du gerne i SPSS og SAS og alle de andre programmer. Det var indbygget i systemet, fordi det blev op til robotikkens lov. Sådan noget, ikke? Og så er det historierne om, at det var robotikken. Sådan noget var jo fedt. Det sidste, jeg vil sige, det var det der med afbrud med selv, det med omsorg. Vi var som sagt 3 lektorer, og så var der 3 UA'er, eller hjælpelærer, hvad det hed dengang, det kan godt være, det instruktorer. Og vi deles om alting, og vi skulle også deles om at holde forelæsninger. Og der vil jeg lige sige, at enhver kan forberede en forelæsning. Det er første gang, tager det 14 timer eller 3 dage for at holde en times forelæsning, men det kan man gøre. Men når man så er midt i eller færdig, så begynder de studerende at spørge om noget. Men det er jo ikke så godt, altså, fordi hvad skal man så gøre, ikke? Og så var Benny der altid, jeg vil lige supplere, og det der sikkerhedsnet, der altid var for en som nye underviser, som man voksede af og stille krav til, selvfølgelig kan du det. Det er fantastisk. Det er sådan noget, som jeg selv har prøvet at give videre til unge studerende, at det kan du godt. Du kan godt lige holde et forelæg. Du kan godt lige skrive en artikel om det og det, så putter vi det i et kompendium, og så kan du skrive, at du har publiceret på KU. Sådan noget, ikke? Det var også noget, man lærte af Benny. Den der enorme
til universitet. Og så i øvrigt var der altid ham, der servicerede alle grupper. Småkager og kaffe og sådan noget, det var Benny, altså. Så, ja. Det er et meget usædvanligt menneske, vi har mistet i dag. Eller det er sådan.